Hej jobsøger. Velkommen til en hurtig gennemgang af Live CV. Vi har lavet den her video i forbindelse med vores konkurrence i påsken 2015, hvor du som jobsøger har mulighed for at vinde et gavekort på 1000 kroner til Bluenet. 1000 kroner, du vil gå ind og bruge inde i deres netbutik, hvor du bare kan rive ned for hylden af de lækkerier, de tilbyder, alt efter hvad du har lyst til. For at vinde det, så skal du lave en ansøgning, som du skal publicere offentligt på din egen Facebook-profil. Og der er nogle parametre, det står i nyhedsmailen, det står også på vejledningssiden. Der er nogle parametre for, hvordan du bliver udvalgt til at blive vinderen. Så det er ganske enkelt, den der gør det bedst, er den der vinder. Og selvfølgelig så skulle det gerne munde ud i, at du får et jobtilbud. Det er i hvert fald det største ønske fra vores side af. Har du et live CV, så logger du ind og går i gang. Følger anvisningen, der står på siden. Har du ingen live CV, så starter du med at oprette dig som jobsøger på live CV. Og det du gør, det er, at du opretter din egen personlige konto, som er en konto, hvor den er gratis, kan jeg lige sige med det samme. Kvitterfrit gratis. Det koster ingenting at oprette den, det koster intet at bruge den. Så det er bare en ren gavebod det her. Start med at indsætte dit navn, efternavn, e-mail. Sørg lige for, at din e-mail den er 100% tastet, og det handler simpelthen om, at de fleste fejl vi modtager, eller når vi modtager en eller anden fejlmeddelelse i forhold til, folk har problemer med at logge ind, så er det typisk fordi, at e-mailen er tastet forkert. Det kan også være det her med, at jeg modtager ingen godkendelses-e-mail. Der kommer sådan en aktiverings-e-mail ud til dig, når du har oprettet dig. Du skal lige ind og klikke på et link. Og den har vi oplevet nogle gange, at den kommer aldrig frem, og så viser det sig, at e-mailen er forkert. Så sikrer dig lige, at den her e-mailadresse, du taster, den er tastet helt korrekt. Så vælger du et password, et eller andet du kan huske, og du går lige ned og tjekker af her, at du bekræfter betingelserne, som du kan læse ved at klikke på det her link, og så opretter du din konto. Så går der en mail til dig, du aktiverer og går i gang med det samme. Vi har en konto, i det her tilfælde, hvor vi lige skal vise, hvordan live CV fungerer. Så vi går op og logger ind herop. Og kommer med det samme ind i en ansøgningsoversigt. Første gang du logger ind, der står der ingenting her. Du skal først ind og bygge det hele op. Så vi går lige over i medierne her. Og medier, det er dit mediecenter. Det er her, hvor du uploader billeder og videoer, hvis du er en af dem, der vælger at bruge det stærke medievideo til din jobsøgning, så du laver nogle små gode jobsøgvideoer. Det er der vejledninger om i oversigten. Og der vil du kunne se oversigten på den her mail eller konkurrence, der er kommet ud. Der vil du kunne finde nogle vejledninger til, hvordan du skal lave din video. Det er også her, du får lagt eksempelvis smart video op. Smart video er en speciel videotype, som bliver lavet i forbindelse med nogle af de workshops, vi kører på jobcentrene rundt omkring i landet. Og i forhold til workshops på jobcentret, hvor du ender ud med en video, der skal du lige høre det fra dit lokale jobcenter, om de tilbyder live CV workshops. Endelig så er der de filer, du plejer at vedhæfte en ansøgning. Der er en enkelt her. Det kunne være udtalelser, det kunne være uddannelsesbeviser og lignende. Alt hvad der har relevans for din jobsøgning, alt det du plejer at vedhæfte dine ansøgninger, det kan du også uploade her i din mediecenter. Og du uploader simpelthen ved at gå ind og klikke på filer. Gå ind og vælge en fil på din computer. Uploader den. Og så husker du lige at give et kaldenavn her. Det er vigtigt, det er bare et navn, du kan genkende din fil på. Så hvis det er en udtalelse fra en arbejdsgiver, så skriv udtalelse fra arbejdsgiver, sådan og sådan og sådan. Det er kun dig, der kan se det. Så det er bare noget rent praktisk, der ligger inde i systemet. Du kan uploade ubegrænset med udtalelser og dokumenter og alle mulige art. Videoer kan du også uploade, lægge ind ubegrænset. Og endelig så billeder, jamen der kan du uploade de billeder, eller det billede du har brug for. Og du har også mulighed for at lige at beskære den. Nu kan vi tage det her testbillede nummer 1, som er en full-size billede. Du kan se, der ligger lige et par udsnit her. Vi går lige ned og redigerer den ved at trykke på den her blyant. Og så kommer den frem her, og så skal vi se en lille firkant. Den trækker vi så lige i, og laver et nyt udsnit af billedet, som vi godt kunne tænke os, det skulle se ud. Det er bare lidt tilfældigt, hvad jeg gør her. Jeg går ned og giver det et kaldenavn. Det er 2, og trykker igen. Men sammen kan du se, der er et nyt udsnit af billedet. Så ud af et billede kan du faktisk lave mange forskellige beskæringer.
som du så kan bruge på dine ansøgninger. Når det handler om YouTube Vimeo, altså videoer, så skal du lige gå ind. Nu tager jeg lige den her video her. Starter op i en menu. Side her. Slukker lige for den. Du skal have en YouTube-konto for at kan bruge video, eller en Vimeo-konto. Vi arbejder rigtig meget med YouTube, det er dejligt nemt. Har du en Gmail, så har du også en YouTube-konto, så er det bare at logge ind og aktivere den. Herinde der kan du så uploade en ny film ved at trykke på upload. Det er en film, du måske lige har siddet og lavet derhjemme. Du kan beskære den i det, der hedder editor, så youtube.com, og så et slash, så editor. Og der kan du så lige klippe starten og slutningen til, for det er typisk det, der vil være et behov for at klippe til. Når du så ligesom har gjort videoen klar, og den ligger derude, så kan du gå ned og vælge del, inline eller embed, afhængig af hvilken browser du bruger. Og så står der en kode her, markeret med blåt. Den højre klikker du på, så vil du kopiere, gå over på dit live CV, vælger YouTube Vimeo, markerer ind i boksen her, og indsætter embedningskoden. Og så giver du filmen et eller andet navn. Jeg kan skrive en video til Silvan, som den foreslår her. Eksempelvis hvis jeg søger et job til Silvan, så skriver jeg video til Silvan her. Det er bare noget systemet skal bruge, så det er kun noget du får se. Der går så lige et øjeblik. Jeg står lige og tænker lidt maskinen. Og så har du videoen fremme hernede. Så sletter jeg lige den her, fordi den er jo allerede inde en gang. Når du er færdig med dine medier, hvis du nogensinde bliver færdig, du kan altid uploade nye billeder og nye relevante dokumenter. Det kan du løbende gøre, når du har behov for det, først du har oprettet dig på Live CV. Men så går du over og kigger på selve din CV-stamme. CV-stammen, det er alle dine data. Det er alt det, du har lært, og det har du garanteret som led i jobs arbejde flere gange med, både ved jobcenter og ved A-kasser osv. For det er nogle af de krav, der stilles der, vi skal have styr på vores CV, i hvert fald på jobnet.dk. Du går simpelthen ind og tjekker af med oplysningerne. Nogle af dem de er ført med over for oprettelsen, men ellers så kan du gå ned og udfylde de sidste ting her. Du har en mulighed for at lave nogle resuméer, nogle standardresuméer, hvor du hver gang du vil lave et resumé, tilføjer et punkt. Så kan du se, så der er 2 røde punkter her. Så går vi over og redigerer på den lidt blyant. Og så kan vi skrive her for eksempel salgsresumé med ledelse. Så kan vi gå ned og skrive om vores færdigheder her, altså det her resumé på de færdigheder, der er. Vi sletter lige den her punkt. Den skal vi ikke bruge til noget nu. Der ligger nogle resuméer herinde. Vi har det punkt, der hedder erhvervserfaring. Og erhvervserfaring, der gør du simpelthen det, at der kan du se, der kan du også tilføje et punkt. Når du tilføjer et nyt punkt, så går du ind og skriver, hvilken virksomhed du har arbejdet for, en stilling det var. Du kan sætte en dato ind, en måned ind og et årstal ind. Du kan også skrive, hvis du er i job i øjeblikket og bare søger nye udfordringer, jamen så er det her, jeg arbejder ved at klikke her. Og nedenunder her, der kan du lave en beskrivelse, hvor du ligesom redegør for, hvad er det, du har med? Hvad er det, du kommer med? Altså dine kompetencer, hvad har du lært i den her stilling? Det er sindssygt vigtigt, at du bruger noget tid på det her. Altså virkelig for at lave en god beskrivelse. Fordi det er det, arbejdsgiverne de vurderer på, at det her er en person, som passer ind i den stilling. Det behov, vi har for indsættelse. Så giv dig god tid til at skrive her, og skriv det sådan meget præcist. Uddannelse. Når jeg indgår med uddannelse, så vil jeg godt lige slette det punkt her. Vi har nogle punkter hernede af, og som du kan se, så er der nogle, der er grønne, og så er der noget, der er rødt her. Børnehuset IKAST. Hvad har vi skrevet ind her? Der mangler faktisk en beskrivelse her. Det er det, de røde punkter, de gør os opmærksom på. Det er simpelthen, der mangler et eller andet her. Hvad er det, der mangler? Så kan klikke på den lille rettepind og gå ind og rette det til. Uddannelse. Uddannelse, det foregår på samme måde. Tilføjer alle de punkter, du har behov for. Gå ind og redigerer dem og udfylder dem og kører videre. Så er der et punkt, der hedder kompetencer. Og går vi ind og tager konflikthåndtering her for eksempel. Men kompetencerne, det er selvfølgelig nogle fokuspunkter, som du er ekstra god til. Altså noget du virkelig ønsker at fremhæve. Så går du ind og skriver om, hvad er det for et område.
og laver en beskrivelse hernede eventuelt. Meget gerne faktisk, fordi det er noget, der fremmer et postulat, du har, at du kan beskrive, hvor har du opnået de her kompetencer, og hvad er der specielt, du er god til ved det. Du har mulighed for at vælge en visuel tilgang, hvor du kan sætte nogle stjerner på, hvor god du er, 1 ud af 5 eller 5 ud af 5, hvad du nu har lyst til. Som i det her tilfælde 4 ud af 5. Der skal du lige aktivt klikke vis på CV her. Men ellers en beskrivelse, det anbefaler vi. Du kan tilføje alle de punkter, du har behov for i dine kompetencer. Vi har den, der hedder sprog. Sprog, samme måde. Du laver en tilføjelse ved at trykke tilføje. Der kommer et nyt punkt, som vi har set de andre steder. Og nu kan vi prøve at gå ned og kigge på dansk, eller tysk C-niveau her. C-niveau, det er f.eks. noget fra skoleårene, hvor der er blevet arbejdet med det. Hvad kan jeg med tysk C-niveau her? Jamen, tale, læse, skrive og forstå. Og samtidig en beskrivelse. Hvis du nu eksempelvis har arbejdet 4 år i Tyskland, så er det jo meget relevant at lave en beskrivelse af, at du har arbejdet 4 år i Tyskland. Specielt hvis det handler om noget eksport, eksempelvis blomstereksport eller import, hvor du skal sidde i en eller anden afdeling og have en del kontakt med Tyskland. Så vil det være rigtig smart at skrive, jeg har været 4 år i Tyskland. Jeg har boet 4 år i Tyskland. Du kan tilføje alle de sprog, du har behov for, dem du mestrer, for at give det udtryk eller indtryk af, hvad du egentlig kan. Der er kørekort. Det har vi gjort meget nemt. Hvis du er i tvivl om, hvad det er, du må føre, så snupper du dit kørekort, vender den op og kigger på bagsiden, og der vil være nogle billeder, der passer til. Så der kan du bare klikke af. Der er noget, der hedder sociale medier. Og sociale medier, eller sociale sider, jamen det er et eller andet sted lige de mest brugte, at vi kender til i hvert fald. Facebook, Google, Twitter, LinkedIn, og så har vi så også lige muligheden for at tilføje en Skype-konto hernede. Skype-konto, det handler simpelthen om, at nogen de søger udenlands, og mange arbejdsgivere i dag, de har en Skype-konto, og der vil det være genialt at kunne føre en samtale over nettet eller via Skype. Facebook, den kan du sætte på. Der lægger du din adresse til Facebook ind, og det gør du selvfølgelig kun, hvis du har en åben profil. Og vel at mærke lige med Facebook, der anbefaler vi meget klart, at hvis det er en fest- og balladeside, du har en personlig side, så lad være med at linke, og så sørg for, at den her Facebook, den er hermetisk lukket i dag, så det er kun af dine venner, der kan se den. Fordi det kan være en festbrems. For en arbejdsgiver kommer ind og se, at billeder med bajer i hånden og fest og ballade og tjohej, hvor det kører, afhængig af, hvis det er du søger selvfølgelig. Hvis du søger noget som festarrangør eller eventmager, så kan det måske være meget godt lige at have udtryk på det, fordi så er du styr på tingene. Hvis det er mere seriøst, så overvej den altså lige en gang. Det er vigtigt, at du gør det. Google, for dig, der bruger det, sæt en adresse ind. Twitter, hvis du har noget fornuftigt, noget der måske står i relation til det arbejde, du søger, så læg den ind. LinkedIn, den anbefaler vi helt klart, at alle har, fordi LinkedIn, det er det professionelle netværk. Så hvis du har en god LinkedIn-profil, så læg den ind. Eller så optimer din LinkedIn-profil. Der er det ved det med sociale medier. Her hvor du skriver noget i de her bokse, der vil der blive vist et ikon på ansøgningerne, du laver. Det kommer vi tilbage til om lidt med hensyn til ansøgningerne. Så når du lægger noget ind her, så er det kun fordi du kan stå inden for det. Ellers slader du være. Vi har til sidst det der hedder afsnit. Afsnit, det er ekstra afsnit. Det kan være om mig, det kan være min fritid, det kan være et eller andet projekt, du har lavet på et tidspunkt, som har relevans i forhold til de stillinger, du ønsker at søge, hvor du i den jobbeskrivelse, stillingsannoncen, du læser, måske med fordel lige kan lægge lidt ekstra ind omkring et givet projekt. Alt, hvad der har med relevans i forhold til den stilling, du søger, det kan du lægge ind her. Og afsnit, det er noget, du vælger til på ansøgningen. Når du har udfyldt dine medier, og du har udfyldt dit CV, så er du klar til at lave nogle ansøgninger. Og vi går ind og vælger oprette ansøgning. Der kommer en lille boks ned. Og lige i forbindelse med den her konkurrence, der skal du kun skrive i stillingen Facebook viral. Det eneste du skriver. Normalt så vil du skulle sætte en arbejdsgiver ind, en kontaktperson og en e-mail. Det der er intet af her. Du skriver kun Facebook viral. Opretter ansøgningen. Og nu kommer alt det smart, fordi nu er du over i det, der hedder redigere ansøgning. Du har oprettet en ansøgning.
du gerne vil sende afsted. I det her tilfælde vil du lægge den ind på din Facebook-side, og prøve at se, hvor meget den kan brede sig viralt. Fordi der er ingen tvivl om, at Facebook det er et hamrende stærkt medie, når vi beder vores netværk om hjælp. Eksempelvis, kære netværk, hjælp mig med at dele min ansøgning. Jeg vil rigtig gerne arbejde. Det kunne være en tekst, eller hvad der nu lige passer sig til dig. Ansøgningen, det er sådan et råt format, hvor der ingenting er i. Og det du kan gøre, det er på ansøgningen, der ligger nogle oplysninger, der er flyttet med over fra CV-stammen herovre. Og der kan du vælge, hvad skal vises ved at klikke til og fra. Er der en orange prik, så bliver linjen vist. Du kan gå ind og kigge, jamen jeg vil gerne have et billede på min ansøgning. Vi tager det, vi lige har lavet. Og det er det. Hvis du vil have ekstra meget knald på en ansøgning igennem live-CV, så vælger du at bruge video. Så går jeg hen og fjerner billedet nu, går ned og siger, jeg vil have en video på, og det er den her video, jeg har brugt til den her Facebook-ansøgning. Det vil sige, en jeg lige specielt har siddet og lavet til det, og så vil jeg have et billede som nummer 2. Derfor vælger jeg videoen først, og så billedet som nummer 2. Og så trykker jeg væk her. Så er der nogle små prikker herude. Den kan man lege lidt med. Arbejdsgiver, det er der ingen af. Adresse er der ingen af. Postnummer by. Selvsagt heller ingenting. Og attention ingenting. Så kommer du herned. Nogle gange, der er den boks, den er lukket helt op. Så der skal du lige tage fat her, og så lige trække ned. Det er noget afhængig af, hvad browsertype du kører med. Det kan den finde på at gøre. Men ellers, her der skriver du din ansøgning. Og det er her, du skriver en åben ansøgning, en generel ansøgning, hvor du lige kort redegør for, hvem er du som menneske, og hvad kan en arbejdsgiver forvente at få med ved at ansætte dig. Du kan gå ned og vælge, hvis du har skrevet et resume, så kan du gå ned og vælge et af dem. I det her tilfælde, der vil jeg lade være med at tage et. Jeg vil simpelthen vælge at skrive ansøgningen som et resume af mig, og så ellers vise mit CV. Og da du laver en åben ansøgning, så sørg for, at der er sendt i alle kontakterne herude til venstre, simpelthen fordi, at du ved aldrig, hvor du lander henne. Havde du nu lavet en ansøgning, der var sådan målrettet, eksempelvis salg, så vil der være nogle punkter, som egentlig er ligegyldige i forhold til udfyldelsen hernede, altså den dybere beskrivelse. Og det er det, du kan bruge dit live-CV til. Med få klik, der kan du simpelthen klikke til og fra, hvad du har med. Det vil sige, at du skræddersyrer dit CV nu til den faktiske ansøgning, stillingen du søger, og derved giver arbejdsgiveren en mulighed for at få noget, der er konkret. Det er altså noget, der virker. Uddannelse, der kan du gøre det samme, hvis du har lavet nogle beskrivelser. I det her tilfælde, der har vi ingen beskrivelse på, men ellers hvis du har lavet en beskrivelse, så kan du vælge til og fra. Dit kørekort, dine kompetencer og dit sprog, det bliver altid vist på ansøgningen. Og endelig så kan du gå ned og lave et ekstra afsnit hernede af dem, du har lavet, hvor du kan sige, at jeg vil for eksempel have om mig med på ansøgningen. Jeg vil gerne have nogle filer med. Jeg går ind og vælger en udtalelse, trykker gem og trykker tilbage. Så skal den lige have lov til at tænke lidt her. Og har du været på et af de her workshop-forløb, hvor du ender med at få en videopræsentation, så kan du lægge en smart video ind. Smart videoen, den vil jeg så lige holde mig fra, fordi lige nu i hvert fald, fordi dem der har været med, de ved hvordan de skal bruge det her. Endelig så kan du gå ind og så sige, at jeg vil godt se min ansøgning, og så kan du se hvordan den ser ud. Jeg har valgt videoen som det første, det er den der kommer frem. Jeg kan klikke herover, så kan jeg få et billede. Det er fint, det fungerer. Nu står der ingen tekst i ansøgningen, fordi når vi går tilbage her, så kan vi se, at vi har jo ingenting skrevet. Jeg kan lige prøve at lave en let tekst her. Jeg skriver min ansøgning. Den kan indeholde lidt af hvert. Jeg kan lige mærke til, hvad der sker her. Hver gang jeg taster et eller andet, så se lige, hvad der sker heroppe for oven. Gem og ændring. Nyt, det er fra sidste opdatering. Det bliver fjernet nu her i den næste, som kommer lige omkring påske, lige efter påske, eller måske først efter konkurrencen her er slut. Men ellers, hver gang du taster et eller andet, taster jeg bare lige noget plat tekst her, så gemmer den. Jeg vil gå ind og så sige, at jeg vil egentlig godt have en større font på den her. Jeg vil have 24 font. Det er en god, kraftig overskrift. Jeg vil måske endda lige markere den
og så gør den tyk. Så kan jeg lave en overskrift nummer 2, der er en lille smule mindre. Jeg også gør tyk for eksempel. Det kunne være, at jeg vil have fremhævet nogle ord. Så kan jeg understrege den. Og her kan du så se, der er teksten, hvordan og hvorledes. Du har mulighed for at fremhæve de ting, der skal til. Samtidig kan du gå ned og kigge, at det hele det er med. Du får at se, jamen sådan her ser det ud med kørekort, sådan ser det ud med konflikthåndtering. Nu har vi ingen beskrivelse i kompetencerne, så vi har stået nede under. Vi har bare det her visuelle tilgang. Vi kan gå ind og kigge sprogene, hvordan de kører. Og der vil ligge en beskrivelse nede under. Og ellers så har vi ekstra afsnittet. Det eneste du skal sikre dig nu, det er, den her ansøgning, den skal være aktiv. Så længe den står med en rød farve heroppe og er inaktiv, så er det kun dig, der kan se den, når du logger ind i dit livesøg. Så gå over og aktiver den. Og så kan du se, der står ingen tekst mere, den er aktiv. Du har mulighed for at lave print af den. Hvis du bruger Google Chrome som browser, hvilket system det er udviklet til, så kan du gå over og vælge, at du kan se, der er forskellige formater, men vi vil gerne have den gemt som PDF, og så kan du trykke gem. Hvis du vælger at gøre det her, så er der en lille ting, den tager det billede, der ligger først, det vil sige, i det her tilfælde, der var det videoen, der lå først. Så inden jeg printer den, så vælger jeg lige at sætte over på billedet. Så er billedet der, jeg har min ansøgning i det ene ark, og så har jeg min erhvervserfaring og CV i det andet ark her. Trykker jeg annulere, for jeg har ingenting at bruge den til. Jeg går ind og tjekker, jeg har mine filer med. Ja, min fil den er ved, og den kan downloades herfra. Nu har du lavet en ansøgning. Facebook viral. Nu er du klar til at poste den på din egen Facebook-side. Vi går lige væk fra den her, går ud i ansøgningsoversigten. Jeg skal lige se, om den ligger her. Det gør den, den ligger her. Og der kan jeg så vælge at trykke send. Når jeg vælger at trykke send, så kommer der det her frem. Det er et unikt link til din ansøgning, som jeg markerer og kopierer. Det går så over på Facebook. Går ned her og vælger at indsætte her, så skriver jeg hej venner. Det kunne være en tekst, der kunne stå. Her der går jeg ned, trykker besæt. Så trykker jeg slå op. Nu leger jeg lige med at slå den op, fordi det her det er noget på vores livesøg Facebook-side, så den kommer ikke op der. Det er vigtigt, at du, når du slår det op, lige kigger her, at der er en globus, sådan så din opslag det er offentligt. Det er sindssygt vigtigt, at du gør det, lige i forbindelse med den her konkurrence, fordi så kan vi følge med. Og samtidig, når du har gjort det, så går du ind og kigger på eksempelvis tidspunktet her, du har slået op. Og jeg forlader bare den her side, for jeg ikke glemme det her opslag. Så kommer jeg herover og kan se posten, og der vil jeg simpelthen lige gå ind og markere her. Højreklik og trykke kopier. Og det indsætter jeg i en mail og sender til kundeservice@livesøg.dk. Det er den måde, at du er med i konkurrencen på. Og så lad os bare få venner og bekendte til at dele ansøgningen med dit netværk, eller deres netværk, og så se, hvor mange delinger den kan få, hvor mange likes den kan få, og i øvrigt, inde i systemet, vil du kunne sidde og følge med hver gang, der er en, der kigger på din ansøgning, hvor mange gange den er set. Eksempelvis hernede, der er den set 33 gange. Du kan gå ind og klikke på statistikmodulet herinde, og så se, jamen, de sidste 10, hvornår de set dato og tidspunkt. Og det er simpelthen nogle af de parametre, vi tager udgangspunkt i, når vi finder vinderen. Hvem der er, jeg vil sige, Danmarks største Facebook livesøg-bruger, ansøger, ikke også? Simpelthen spørgsmål om at finde ud af, hvor mange delinger får den. Så giv den gas. Brug dit livesøg også til andre ansøgninger, fordi det er hamrende stærkt. I forhold til videodelen, går lige over på medierne igen. I forhold til videodelen, vi har nogle vejledninger på den side, hvor vi har beskrevet påskekonkurrencen. Følg dem, når du skal lave din egen video.
der er nogle gode tips og råd. Men mindre du har lavet video før og bare ved, hvordan den skal køres, så giver du den bare gas og kører dig ud af. Men ellers, hvis du er lidt i tvivl om, hvad det skal indeholde, så gå ind og kig lidt på de her vejledninger. En meget generel ting, meget fast ting, jeg kan fortælle her, det er, hold positivt fokus. Lad være med at tale om dine begrænsninger, hvis der er nogen. Fortæl om, hvad du er god til. Gør det positivt. Ha' et smil over læberne. Sørg for en god belysning, når du laver videoen. Og så vær direkte. Skriv ned, hvad du gerne vil sige først. Og øv dig lidt på teksten. Det er måden at lave en jobsøgvideo på. Simpelthen hold fokus på, hvad er det, jeg er god til. Kære også, du skal høre. I mig, der får du en medarbejder, der er bum dernede af. Så giv den gas. Og rigtig god ven med jobsøgningen. Og i øvrigt, held og lykke i påskekonkurrencen. 1000 kroner til at købe lækkerier for, det er der jo alligevel en god chat. God fornøjelse.